start med 3, så vi har halvdelen af 6 først, tror jeg. Eller jeg ved, hvad kan du gøre for voldsigt. En af molekylærgastronomiens fædre, den franske kemiker Hervé Tis, besøger Danmark i disse dage. Og i mandags holdt han en inspirerende workshop for 7 stjernekokke, hentet fra deres køkkener rundt om i Jylland. For uden piskeris og meget nøjagtige køkkenvægte, blev hver kok forsynet med en ung kemiforsker fra Aarhus Universitet, der skulle være deres assistent. Og assistancen var kærkommen, viste det sig. Opgaven var nemlig at prøve Hervé Tis' idéer af. De handler om at lave mad udelukkende ved hjælp af kemikalier, og altså helt uden almindelige råvarer som kød, fisk og planter. Og så får du en luftboble op, den tager du bare med op i første omgang. Og så suger du bare for meget op i. Fuck, det er sejt det her. Og så skyder jeg bare i. Ja, du skal du lyst til at have den oppe af. Så jeg bare skal skyde ud. Jeg tror, at det kommer til at smage rigtig meget, det der. Ja, det. Molekylær gastronomi er videnskabelig forskning i de fysiske og kemiske processer, der foregår i de forskellige ingredienser og delingredienser, når man tilbereder dem. Hervé Tis var ikke blot med til at opfinde denne forholdsvis nye videnskabelige disciplin, han er også en af dens fremmeste nytænkere. Derfor er han også en stor inspirator for nogle af de største stjerner i den gastronomiske verden, som for eksempel Pierre Gagnaire i Paris og Hester Blumenthal i London. Og nu har Hervé Tis altså taget det med delingredienser ud i det ekstreme. Det har han gjort med sin nye node for node madlavning. Det går ud på at separere alle grundingredienser fra de almindelige råvarer og isolere lige præcis dem, der giver den ønskede smag og konsistens. Dermed kan kokken komponere helt nye retter med den, ligesom en komponist kan komponere et stykke musik node for node. Så i stedet for at bruge kød, kan man bruge proteiner i form af æggehvidepulver, aminosyre, forskellige slags gelatiner, olier, syre osv. Og i stedet for eksempel peber som krydderi, bruger man piperin, som er det stof, der giver peberet sin skarpe smag. For de danske kokke var det noget af en omvæltning i forhold til, hvad de laver på deres egne restauranter. Men her i demonstrationskøkkenet hos Bent Brandt AS uden for Aarhus, gik de løs på opgaven med højt humør, og altså med god hjælp fra 7 Ph.D.-studerende fra Institut for Kemi på Aarhus Universitet. Som den tidligere Noma-kok og nuværende medejer af St. Pauls Apotek i Aarhus, Christian Bøjlund, her fortæller, sammen med sin assistent, Ph.D.-studerende Lars Randsborg. Christian Bøjlund, hvad er det, du har for tallerkenen her? Det er et forsøg på en rød fluesvamp. Det er fordi, vi er i gang med det her forsøg med no-cuisine, som er det her, kan man sige, du tager alle smage, udvundet smage, af hvad det nu kan være, svampe eller kartofler eller hvad det nu skal være. Og så forsøger man på at finde en konsistens på det, man nu sidder med. Så det, vi har prøvet at lave, det er, at vi har prøvet at lave noget for svampe. Så det visuelle udtryk, vi så leger med, det er rød fluesvamp, for ligesom at gøre noget, alle folk de kender. Og så har vi lavet med salt og peber. Så vi har taget bundsmagen som friske champignon, og så har vi givet en bundsmagen salt og første smagen peber. Ja, men der er ingen champignon i, vel? Der er ingen champignon i overhovedet. Hvad består den af? Den består af vand, æggehvide, pulver, olie, og så ja, det her smag. Ja, og smagstofferne er simpelthen rene kemikalier, ja, fra andre kilder end champignons og peber. Det er kemikalier, der er fremstillet på kemisk vis, og ikke på klassisk køkken. Så de er ikke ekstraheret fra champignon? Nej. Det er lidt vigtigt at sige. Det er nemlig ikke en ekstrakt, fordi en ekstrakt, hvis du blander de to compounds, de to komponenter, så kan det ikke altid give sig rent et resultat, som det kan gøre, hvis du gør det. Er det noget, du har prøvet før, Christian? Aldrig. Det er skide spændende. Altså, ja. Jeg synes, det er rigtig, rigtig sjovt. Altså, det er jo en helt anden måde at lave mad på. Det er en meget mere præcis måde at lave mad på, og så vi gør det sammen med Lars. Det er skide spændende. Altså, fordi der kommer en meget mere større proces. Ja, kommer meget mere præcision ind i køkkenet. Som både kan være, man kan sige, jeg synes, det er en stor udfordring for, hvis man skal tale om for en kok, fordi vi måske ikke vant til at skal arbejde op i så stor præcision, som vi skal gøre her i dag. Men spændende er det. Hey, der skal kun ét fed videre i, det kan man styre. Ej, har du nu fået 0,4 milligram for meget igen?
Thank you.